Ой.是。Godmorgen. Har du sovet godt, hva'? Jeg er spændt på, hvad der skal ske i dag. Det er jo godt. Har du en anden kind også? Den var god. Sådan. Nu er du lige så fin som ny. Nu er jeg så fin som ny. Med den her. Og så er der også den der med striberne. Den, vil du have den? Vel? Den der, den kan du huske. Kan du huske, du var så skægt, da du havde den på. Men det var så sjovt, du... Sovs? Ja, det var så sjovt, at du sagde... Sovs. Ved du hvad, vi skal også huske. Vi skal huske at sige... Og sige farvel til Therese. Jo, det er vigtigt. Det er vigtigt, at vi siger. Jo, det er faktisk vigtigt. Det er vigtigt. Vi må jo stoppe. Hvad? Nå, men den der. Jamen, ved du hvad? Nej, hvad er nu det? Godmorgen. Hvad sagde den, at det er for en tid at komme på? Hvad? Er jeg forsinket? Det står ikke. Vi er aldrig gamle, hva'? Åh, hold kæft, Peter. Ej, altså, du fik mig igen. Kom nu ind. Kom ind, Peter. Ej, der er boller. Åh, oh, pas lige på, der. Hvad var det med? Der. Nå, nej. Skårene? Nej, det er bare mig, det kom ikke længere. Ej, nu skal jeg. Nej, det vil jeg gud, det ligger der meget godt der. Hvor langt er I? Jeg har givet hende morgenmedicinen. Så
Og så har jeg klatvasket hende på i ansigtet og på halsen. Ved du, hun blev også klatvasket i går. Vil du, jeg skifter hende, og så giver jeg hende lige et hurtigt bad, ikke? Nå. Ja, men jo. Det er jo. Hvad så? Hvad tænker du med i dag? Hvad jeg tænker? Jeg ved ikke, hvad jeg skal tænke. Tænker? Altså, kære Birte... Det er derfor vores vurdering. Det er bedst. Vurdering? De vurderer jo overhovedet. De ser ned på mig, som om jeg var en idiot. Det er da dem, der er nogle idioter. Ej, Birte. De skriver da det her i en pæn og venlig tone. Hvad en studer for? Altså, føler du det her som et overgreb? Ja, det vil det kunne udgøre. Det er da et overgreb. Ej, Birte, de forsøger jo faktisk bare at hjælpe dig og Karen. Ikke? Jeg kan godt forstå, at du synes, det er svært, men det er jo en stor forandring. En stor del af dit liv. Ja. Ja, ja. Ja, nu skal vi slet ikke snakke om det mere. Vi kan jo ikke stå her og dovne den hele dagen med. Nej, det kan vi da ikke. Nej, det kan vi ikke. Jeg hopper ind til Karen. Hvad siger hende, den frække? Er hun sovet godt i nat? Oh. Hej. Har du sovet godt? Come on. Hvad er det, du vil huske? Huske, tror du? Er der noget, jeg kan hjælpe dig med? Nej. Vi har tjekket på det her. Ej, du slap nu heller lidt af. Du har så meget at sige til i dag. Mm. Men nu, når hun skal have den her på. Fordi, for det var sådan en sjov historie. Fordi Karen sagde sådan noget skidt. Så det. Men den historie, den får jeg først ud i køkkenet. Jamen, det glæder jeg mig til at høre. Det er en spændende historie. Vi skynder os at blive færdige her. Hvad er hende i? Hvad skal jeg? Hvad? Du skulle... Hvad var det, jeg skulle hente? Du skulle ikke hente noget, Birte. Du ville gøre det fint ude i køkkenet. Det her. Ja. Nine til mig. Hvad var det? Uden tønd og alle de ting, din hjælper. Og en lille saftevand til mig. Hvad saftevand? Æblejuice. Ja.
Tada! Et stykke karen. Nej. Hvad er det, du har? Jeg kan ikke. Kan du ikke få den op? Prøv en gang, om du kan. Skal jeg se, om jeg kan? Er I klar? Ja. Er I klar? Ja, vi er klar. Åh, oh, lidt af strøm. Ej! Ej! Du har været i håret, Karen. Det er da noget værre noget. Ja. Ej, de ser gode ud. Ja, for så. De er også. Er det koldt? Ja. Karen, skal du have lidt juice? Et lille juice? Æblejuice, ja. Nej, det er altså appelsinjuice. Jeg skulle købe det æblemost. Jamen ja, men det er det, der ikke noget. Det har jeg glemt. Det har jeg glemt. Kan du klare dig uden? Jeg glæder mig til at høre den der historie. Den der sjove historie om Karen og den stribede kjole. Karen? Du sagde det. Jeg ved... Fastelavns historien. Den om dig og Karen, der var nede i lokalcenteret. Det er, fordi jeg har så meget i hovedet. Det er, fordi de holder jo fastelavnsfest nede i storcenteret. Mm. Og så ville Karen have en stribet kjole på. Så sagde hun noget, der var så sjovt. Hvad var det, du sagde, Karen? Hvad, Karen? Kan du huske det? Var det ikke noget med, at du sagde, at den kjole, den lignede? Det hjælper ikke. Ved du overhovedet, hvad der skal ske i dag, hva'? Du bliver taget fra mig. Ved du det? Du bliver taget fra mig. Det er taget fra mig. Birte. Nej. Karen. Det er okay, altså. Må jeg komme ind? Ja, selvfølgelig må du da det. Noget pis. Ja, sådan noget pis. Man beder bare med lillefinger, og så tager de hele hånden. Du er 81 år, Birte. Og du har gjort det så godt. Du har altid taget dig, Karen. Du har været så stærk for jer begge to. Karen, hun skal ud og opleve verden. Få nogle venner, som ikke er hendes mor. Jamen, hun er jo hele min verden. Og jeg er jo hendes verden. Og man kan jo ikke rigtig forstå andet end det må. Kom.
Og så passer vi på hovedet. Kukkeluk. Fint farvel, så kører vi. Nej, hold op, vent lidt, hold, stop. Nej, du må ikke køre lige nu. Nej. Lover du mig det? Ja, det kan du tro. Ja, det Bliv stående her. Ja, nej, blive. Jeg kommer straks. Sådan. Du må kun tage en. Resten skal Karen have. Fordi man ved aldrig, hvad hun får at spise derinde. Så, tusind tak. Ja, velkommen. Så ruller vi. Ja, vi ruller. Det er godt. Ja. Farvel. Ha' det godt. Kør forsigtigt. Ja, det skal jeg gøre.